büyük önemi olmadığı için bir de sonuçlar da istediği gibi olmadıkları için hani düşünceleri ne o yönde olduğunu sordu. Jakob Nistop'un da cevabı evet, tam istediğimiz sonuçları son maçlarda alamadık. Ama tabii ki lig maçı, kupa maçı bu maç bizim için çok büyük anlamı var. Ve bu maça inanıyorum ki çok iyi hazırlandık ve en iyi şekilde mücadelemizi vereceğiz ve umarım istediğimiz sonuca ulaşabileceğiz. Jeg vil spørge om, hvordan er det, og hvilke fordele er der, at FC København kommer til at spille en afgørende kamp i Champions League på hjemmebanen? Jeg tror for alle hold, uanset om du hedder FC København eller Galatasaray, så vil det altid være en fordel at spille på hjemmebane, og specielt, hvad kan man sige, de europæiske kampe, vi har spillet både den her sæson, men også i mange tidligere sæsoner, der ved vi, at vi kan gøre ondt på alle i parken. Så sådan helt generelt i fodboldsporten, så er det selvfølgelig altid en fordel at spille på hjemmebane. İlk önce soruyu tabii. İç sahada oynayacaksınız. Sizin için ne anlamı var ve bunu nasıl değerlendirebileceksiniz? Jakob Nistop'un cevabı da evet, tabii ki hangi maç olursa olsun iç sahada her zaman bir fark var ve iç sahada taraftarlarımızla beraber tabii ki de en iyi şekilde oynayabileceğimizi düşünüyoruz. Ve tabii ki de bize bu büyük bir katkı olacak. Yani iç sahada oynamak. Ja, Jakob, det er jo Gala, I skal møde, og vi kan alle huske kampen dernede fra, og hvordan den var, og hvad der ellers var efterfølgende. Senest der udtalte Galatasarays træner, at de var ærgerlige over, at Bayern München forærede jer et point. Kan du prøve op til den her kamp og ligesom reagere på, hvordan tog du imod det? Synes du, det var respektfuldt? Altså, det er det jo ikke jo. Og der er jo to ting i det. Altså en ting er, at der er en modstanders træner, der bevidst forsøger at, hvad kan man sige, ydmyge mine spillere for det hårde arbejde, de lavede i München. Det er en ting. Det er ikke kønt. Noget andet det er, at det er åbenbart en gratis omgang at insinuere, at andre hold i en Champions League-turnering ikke gør deres bedste. Og mere er ikke at sige til det. Evet, sorumuzu ilk. Geçen maç Bayern Münih'teki maçta Galatasaray teknik direktörü biraz bazı konularda biraz saygısızca mı konuştuğunu sordular. Jakob Nistop'un da cevabı evet, bence biraz saygısızlık yaptı Galatasaray teknik direktörü. Çünkü biz oraya gittiğimizde en iyi şekilde mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. Ve Bayern Münih de aynı şekilde. Böyle tarz şeylere ben çok olumlu bakmıyorum. Çünkü çok saygısızca hem bana hem oyuncularıma hem de verdiğimiz mücadeleye. Hvis jeg lige må stille et spørgsmål til Lea også, altså sådan en udtalelse, som er også en ydmygelse af jeres spillere, som Jakob siger, kan I bruge det til noget i morgen, som brænde benzin på bålet, et eller andet? Jeg vil ikke sige, at han ligefrem motiverer mig på den måde. Det er noget, der kommer indenfra. Og alle dem, der er i sport, de ved jo godt, at når du går på banen, så går du på banen for at vinde. Og hvis man kender Bayern München, så gør de også det. Så nu er det op til ham at ligesom komme med den udtalelse, men det giver mig ikke ekstra motivation. Jeg vil måske slutte med at svare på det spørgsmål, så vi ikke skal tage det mere. Det er, at man kan gå hjem og se, om Manuel Neuer 2 minutter før tid gjorde alt, hvad han kunne, for at vi ikke slapper afsted med en 1-0-føring. En 1-0-sejr. Undskyld. Evet, sorumuzdu. Bu Galatasaray teknik direktörü hani söylediği şeyler sizi ekstra motive ediyor mu? Lucas Lea'nın cevabı da hayır, bir şey ekstradan motive etmiyor bizi. Çünkü biz kendi oyunumuza odaklanıyoruz ve kendi mücadelemizi vereceğiz. O yüzden hani bu tarz söylentiler bizi ekstra motive etmiyor. Jakob Nistop da aynısını söyledi. Bir de şunu ekledi.
Manuel Neuer'in son dakikalarda kurtarışına bakın dedi. Ona göre kim ne kadar mücadele ettiğini görürsünüz. Burhan Can Terzi, Sporsel. Sayın Hoca Okan Buruk için saygısızlık yaptı dedi Bayern Münih maçı ile ilgili yorumu için. Kendisi de 2-2 biten Galatasaray-Kopenhag maçı sonrası kendisini tebrik edenlere sert çıkmıştı. O da orada benzer bir hareket yaptığını düşünüyor mu? Bir de bu takımı her maç 130 kilometre koşar hale nasıl getirdi? Ja, altså spørgsmålet lyder på, at man har synes fra FCK's side, at det Okan Buruk var ude at sige efter Bayern München-kampen kan være respektløst. Men Jakob Næstrup, synes du ikke også selv, at du måske var lidt ude og agere lidt respektløst over for de journalister, der havde sagt tillykke til dig efter kampen, efter 2-2-kampen i Istanbul? Altså, jeg synes ikke, det skal være et pressemøde, hvor vi sidder og laver overskrifter. Og jeg har stor respekt for den klub, den historie, vi skal møde i morgen, og det hold, vi skal møde i morgen, som jeg synes har udviklet sig flot over de sidste 2 måneder. Men hvis Galatasaray fører 2-0 i morgen med 2 minutter tilbage af kampen, og vi går hen og udligner til 2-2 i næst sidste minut og i sidste minut, går du så hen og siger tillykke til Galatasaray's cheftræner? Bizim Galatasaray karşı sonsuza kadar saygımız var. Büyük kulüp olduğunu biliyoruz ve büyük sonuçlara ulaştıklarını da biliyoruz son senelerde. Benim saygım Galatasaray sonsuza kadar büyük. Ama sana şunu sormak istiyorum. Eğer Galatasaray 2-0 öndeyse ve maç 2-2 biterse, ben sana tebrik edersem, sen bunu nasıl görürsün? Biz orada 1 puan almadık, 2 puan kaybettik. I spillede også godt. This is, I will do this in English. I think the first game, we knew in Copenhagen that the first game that we played in Istanbul would be a key game. We actually at that time thought that it would be a key game to fight for the 3rd position. Now it is that it's both for the second, mainly for the second, but also for the 3rd place. So obviously when we go to Istanbul with the mindset of getting a point of 3, and we think that we after the first 15-20 minutes did a performance that gave us the opportunity to win the game, not just to get a draw, even that it's at a big club as Galatasaray, then of course I was disappointed not to win a game that we had totally under control. 2 minutes to go. I knew that when that game was finished, if we would have won that game, if you take it right now, if we won that game, we would almost have been second already now. So it was in a big disappointment that I said that. And just I know, and I've also read the articles from the journalist after, and if I see him tomorrow, I will give him a big hug. But you don't go to a coach that just lost 2 points 2 minutes before time and say congratulations with the only point. That I think is obvious. With all respect. Der var han havde et til spørgsmål. Ja, vi starter lige her. Ja. Næstrup, nu handler fodbold jo ikke kun om at løbe, men I er faktisk det hold, der har løbet allermest i Champions League, og Galatasaray er omvendt det, der har løbet 3. færrest meter. Er det overhovedet noget, du kan bruge i forhold til sådan en gameplan i morgen? Jeg kan i hvert fald bruge til noget, at jeg ved, at hvis du tager ham, der sidder på min venstre skulder, altså ved jeg, at han kan løbe alle de meter, det kræver, og han er en blandt mange. Men det handler jo ikke bare om at løbe, altså det handler om at løbe klogt. Og jeg vil sige, at den spiller, der kan løbe bedst og mindst på samme tid, det må være ham, der har gjort det klogest. Men det er klart, hvis du er FC København og skal have en chance for at spille sig videre i Champions League mod Bayern München, Galatasaray og Manchester United,
så kræver det jo, at drengene har løbskoene på en gang imellem, og det har de heldigvis ikke noget imod. Evet, soru şu yöndeydi. FC Kopenhag Şampiyonlar Ligi'nde en çok koşan takımlardan biri. Bu sizin için ne ifade ediyor? Jakob Nystop'un cevabı da şöyleydi. Evet, çok koştuğumuzu biliyoruz ama bizim şansımız olsun diye mecburen koşmamız lazım. Belki başka takımlardan fazla koşmamız lazım. Çünkü biz Bayern Münih'e, Manchester United ve Galatasaray'a karşı mücadele ediyoruz. Ve tabii ki de fazla koşmamız lazım. Lukas, I kan gå videre i morgen på flere forskellige niveauer, og der er flere scenarier, der kan gøre, at I går videre. Hvordan undgår I, at de der scenarier og alle de situationer kommer til at fylde i hovederne, mens I spiller? Og selvfølgelig ved vi godt, at der er forskellige scenarier i forhold til, hvordan tingene kommer til at se ud. Men igen, det er at bygge præstationen op i løbet af kampen, sådan så at vi er sikre på, at vi får et godt resultat. Men det er jo at blive ved med at gøre de ting, som vi har gjort hidtil i Champions League. Og igen, så er det at følge den gameplan, som der kommer til at være, og følge, hvad trænerne vil have. Yes. Soru şu yöndeydi. Bu gruptan çeşitli senaryolar var. Hem son 16'ya kalabilirsiniz, hem Avrupa Ligi'ne devam edebilirsiniz. Bu yönden bir soru vardı. Lucas Leijes söyledi. Evet, bizim bir planımız var. Biz en iyi şekilde mücadele etmek istiyoruz ve bu gruptan çıkmamızı çalışacağız. Evet, tabii ki de farklı senaryolar olabilir ama bizim hedefimiz gruptan çıkmamız ve son 16'ya kalmamız. Til Nes, i forlængelse af det her med forskellige scenarier. Hvordan kommer du så til at håndtere det i forhold til, om I skal op og potentielt jagte, eller kan stille jer lidt mere tilbage? Er det noget, du vil prioritere at fortælle spillerne, eller vil du hellere holde det tæt til kroppen, som kampen den forløber sig? Og må jeg stille et til Lea også, eller skal jeg gøre det bagefter? Det er jo mere, hvad foretrækker du, Lea? Vil du gerne have et resultat fra den anden kamp at vide i løbet af jeres egen kamp? Altså, selvfølgelig kommer vi til, specielt i anden halvleg. Altså, det vil være dumt andet ikke at vide, hvad kampen står. Altså, det er klart, er vi bagud, så skal vi jo jagte noget på et eller andet tidspunkt. Men jeg tror, at nu sad jeg og har jeg set anden halvleg af Galatasaray Manchester United, hvor at Galatasaray skulle forsere noget. Og hvis kampen, altså det vi skal undgå i morgen, og det er over alle 95 minutter, medmindre vi virkelig er presset til at skulle jagte et mål eller to. Vi skal ikke have en åben kamp. Får vi en åben kamp på store områder, så er der ingen tvivl om, at så møder vi en modstander, der er bedre end os. Vi skal have en lukket og kompakt kamp, fordi så øger vi sandsynligheden for, at vi får et godt resultat. Også hvis den står uafgjort. Ja, men jeg synes, Næsen svarer meget godt på det. Det kommer ind på så mange ting. Om vi skal have det resultater, om skal vi have en sejr, kan vi bruge en uafgjort. Igen, det kommer ind på, hvordan kampen den ligesom forløber, men det er jo om at ikke åbne op, som Næs også siger, det bliver meget vigtigt, så de kommer til at få de der store afstande at løbe i. Evet, bu gelecek maçtaki planınız nedir ve diğer iki maçı takip edecek misiniz ve ona göre mi değişiklikler olacak mı planınızda? Jakob Nystop şunu söyledi. Tabii ki de öbür maç da önemli ve tabii ki de öbür maça da bakacağız ama ilk önce bizim kendi planımız var ve çok büyük alanda oynamak istemiyoruz. Biraz daha defansif ve biraz daha birbirimize yakın oynamamız lazım. Çünkü yoksa bizim için çok tehlikeli olabilir. Eğer çok alan serbest kalırsa. Ama ilk önce dediğim gibi bizim kendi planımız var ve biz onu hedefliyoruz. Ama mecburen öbür maçı da takip edeceğiz. Çünkü hepimiz gördük Galatasaray'ın maçında ne olabilir Manchester United karşı. 3-1 iken 3-3'e oldu.
O yüzden tabii ki de o bir sonuç da bizim için önemli. Ama ilk önce kendi planımızı uygulamamız en önemlisi. TVBuspor Ecem Dinçkal, Galatasaray'ın son oynadığı maçlarda sol tarafta, sol bekte sürekli farklı oyuncuları tercih ettiğini gördük. Bu akşam buna yönelik bir plan yaptınız mı? Bunu analiz ettiniz mi? Bir de 23 yıl önce Galatasaray burada tarih yazmıştı. Bu konu hakkında ne düşünüyor? Ja. Som du måske har været opmærksom på, så har FCK, eller ikke FCK, Galatasaray brugt forskellige venstre bak på det seneste. Er det noget, du har været særlig opmærksom på? Og tænker du også, det har en betydning for Galatasaray, at de kommer her ned, hvor de for 23 år siden skrev historie ved at vinde UEFA-koppen? Altså uanset hvem Galatasaray spiller, og det uanset om det er venstre bak eller hvilke andre positioner, altså, så er det bare et godt hold. Altså et top europæisk hold, som vi kommer til at have respekt for. Og selvfølgelig har vi også respekt for, at der er en historie her for jeres klub, hvor I leverede et fantastisk resultat for rigtig mange år siden. Men I har jo også været på besøg en gang tidligere, hvor vi fik 3 point, og det vil vi jo prøve at gøre igen. Sadece sol bek değil, bütün takıma o da hani önemsiyoruz. Çünkü Galatasaray'ın çok kaliteli oyuncuları var. Sadece sol bekte değil, her pozisyonda çok yetenekli ve güçlü oyunculara sahip. Ve o yüzden sadece sol beke odaklanmadık. Tarihe gelirsek tabii ki de saygı var tarihe. Burada büyük bir sonuç aldı Galatasaray 2000 yılda. UEFA Kupayı aldıkları. Ama buraya Galatasaray son geldiğinde 1-0 mağlup olmuştu bize. Ve biz buradan 3 puanla ayrıldık ve yine de onu yapabileceğimizi umuyorum. Emre Kaplan, A-Spor. Öncelikle hocaya şunu sormak istiyorum. Kendi sahalarında oynayacaklar. Gruptan çıkma adına kritik bir maçta önemli bir avantajı olabilir ama Galatasaray'ın bu sene deplasman maçlarında hem Münih'te hem Manchester'da çok fazla Türk taraftarının olduğunu gördük. Bu konuda bir endişesi var mı? Bir de taraftardan, atmosferden bahsetmişken ilk maç sonunda Kopenhag kalecisi Kamil Grabara'nın bazı açıklamaları olmuştu. Az önce de Okan Buruk'un açıklamaları için bir saygısızlık benzetmesi yaptı. Onunla ilgili ne düşünüyor onu da sormak isterim. Nu skal I spille en kritisk kamp på hjemmebane, hvor I selvfølgelig taler om, at I selvfølgelig har en fordel, at det er på hjemmebane. Men som vi også har set ved Bayern München og Manchester United-kampene på udebane for Galatasaray, der har der været en masse tyrkiske fans. Hvad tænker du om det? Og samtidig så vil vi også spørge dig om, i forhold til den første kamp i Istanbul, hvor målmanden Kamil udtalte sig omkring tilskuerne. Tænker du ikke, at det også var lidt et respektløs udtalelse fra hans side? Jeg tænker, at FC København og alle vores spillere skal have den største respekt for de klubber, vi møder. Og det gælder også i morgen med den historie, som der kommer på besøg. Og det jeg mente med hjemmebane på et generelt punkt, det er, at når du spiller på hjemmebane, så har du som udgangspunkt altid. Altså jeg vil altid hellere spille på hjemmebane end på udebane, fordi sandsynligheden for point er større. Men vi har set, som du også siger, at Galatasaray har spillet nogle rigtig flotte udekampe i Champions League med en fortjent sejr på Old Trafford, og faktisk også en rigtig, rigtig flot udekamp i München. Men det, at der kommer til at være et fyldt udebaneafsnit, der er vi egentlig bare glade for, at det giver endnu mere intensitet til i forvejen en god stemning i København. Benim için iç saha her zaman bir avantaj. Biz iç sahamızda iyi futbol oynuyoruz ve benim için ne olursa olsun iç saha her zaman iç saha maçıdır ve bizim için avantaj olacak. Ama şunu da eklemek istiyorum. Galatasaray şu ana kadar deplasmanda çok iyi performans sergiledi. Old Trafford'da 3 puan aldı. Bayern Münih'te de iyi performans sergiledi. O yüzden Galatasaray'ın deplasmanda oynayacak bir kapasiteli takım olduğunu biliyoruz. O yüzden hani o yönden çok fazla bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Bir de taraftarı sorarsanız tabii ki de fazla Türk taraftarı da olacak ama bu sadece atmosfere iyi bir katkı yapacağını düşünüyorum. Bir de
Kamil konusunda tabii ki de ben her zaman şunu söylüyorum. Nerede oynarsak, kiminle oynarsak benim oyuncularımdan saygı göstermesini her zaman bekliyorum. Ve bunu da onlara da anlattım. Det er et spørgsmål til dig, Lea. I forbindelse med seneste kamp, eller sidste kamp i Istanbul, der kunne vi jo forstå, at Galatasaray-fansen ikke holdt sig tilbage med lige at slide ind i spillernes indbakke, og også hos nogle af jeres bedre halvdel. Hvordan oplevede du det, at det kom så tæt på, og har der været noget lignende i den her omgang? Nå, men ikke indtil videre. Vi havde prøvet det mod Trabzon, at de også var meget aktive inde på Instagram, og det prøvede vi også imod Gala efter kampen. Men igen, det er et folkefærd, som er meget entusiastiske og lever under for fodbold, så jeg tog det ikke så tungt, og det fortalte jeg også til min kone. Selvfølgelig skal man respektere de ting, og ligesom også ens privatliv. Men så ligger jeg heller ikke med i det, at jeg bare tror, at de er lidt irriteret over, at de ikke vandt, og så kom man måske med nogle udtalelser, som gjorde, at de blev lidt provokeret, men sådan er fodbold, man giver og tager, og så var der ikke med det. Evet, sorumuz şu yöndeydi. Galatasaray ilk maçından sonra mesela sosyal medyadan Kopenhag oyuncularına bazı tehditler geldi. Galatasaray taraftarlarından. İşte bu Kamil konusundan. Bu sizi hangi yönde etkiliyor ve şu ana kadar hani nasıl etkiledi? Lucas Lea şunu cevapladı. Evet, bunu yaşadık Galatasaray maçından sonra. Ama bunu da Trabzonspor maçında da yaşadık bir sene önce. Hani çok fazla negatif yönden bizi etkilemedi. Çünkü Türkiye'de de biliyoruz ki futbol çok duygusal yaşanıyor. Ve böyle tarz şeyler olabiliyor. Tabii ki iyi mi? Hayır. Ama bizi çok fazla negatif şeyinde etkilemedi ve bu tarz şeyleri çok fazla önemsemiyoruz. Çünkü böyle şeyler olabilir, olmaması lazım ama oldu işte. Ja, det er til Nice. Vi kan se, at Gala har haft nogle gode resultater på udebane, som du også siger, og nogle gode kampe. Er der forskel på den måde, de spiller på? Altså har I set noget i forhold til, at de er anderledes ude, end det hold, I mødte i Istanbul? Overhovedet ikke. Det er et hold, altså det er den eneste forskel, jeg synes, der er på Galatasaray nu og i Istanbul, det er, at jeg synes, man kan se, at de har så alle de nye spillere, som de havde hentet ind omkring vores kamp, de er blevet endnu bedre integreret. Det er et hold, der har udviklet sig rigtig, rigtig flot hen over de sidste 2 måneder. Spillestilen er præcis den samme. Klar identitet, de er aggressive i deres pres, de er gode på omstillinger, og så må vi sige, at de 4 forreste spillere, de har noget klasse på absolut øverste niveau. Sorumuz şu yöndeydi. Galatasaray iç sahada ya da deplasmanda farklı bir takım olarak görüyor musunuz? Taktiksel olarak. Cevabımız şu yöndeydi. Hayır, Galatasaray hem kendi sahasında hem deplasmanda iyi performans sergileyen bir takım. Kaliteli takım. Eğer bir değişiklik gördüğümü sorarsanız son maçtan beri tabii ki de takım olarak daha iyi oynamaya başladılar. Ve bu yönden sadece onu ekleyebilirim. Ama taktiksel olarak ben bir fark fazla görmüyorum. Çok kaliteli takım. Üstelik öndeki oyuncular çok büyük kalitede ve çok büyük güce sahipler. Ama bakarsan Galatasaray çok iyi oynayan takım ve zaten son sonuçlarda gördüğümüz kadar deplasmanda ya da iç sahada çok fark yok ve güçlü bir takımla karşı karşıyayız. Hem hoca hem oyuncuya Galatasaray'da en çok çekindikleri isim kim? Ya da bir isim seçecek olsalar Kopenhag hangi oyuncuyu almak isterlerdi? Hvilken spiller fra Galatasaray er den, I sådan frygter mest? Og hvis I kunne vælge en spiller fra Galatasaray, I vil have til FC København, hvilken spiller vil I så vælge? Svar på det første spørgsmål, så synes jeg, de har et godt hold. Og
Det er det, jeg kommer til at sige. Og i forhold til det sidste, så er jeg meget, meget, meget tilfreds med de spillere, jeg har. Og hvis jeg fik den idé at gå op og banke på min sportsdirektørs dør for at spørge om en spiller til Galatasaray, så vil han bede mig om at skrubbe af med det samme. Fordi det har vi slet ikke råd til. Evet. Sadece bir oyuncu seçemem Galatasaray'dan. Hani en korktuğumuz oyuncudan. Çünkü o kadar iyi oyunculara sahip. Hani bir oyuncuyu seçemem. Eğer şeye gelirsek Galatasaray'dan hangi oyuncuyu Kopenhag'da görmek istersem, işte ben şu an takımımdan çok memnunum. O yüzden hani bir oyuncuyu seçemem. Zaten sportif direktörüme gidersem ve bir tane oyuncu Galatasaray'dan bana getir dersem, bana şey der, çok pahalı, getiremeyiz. Sidste spørgsmål hernede. Hvis vi kigger på det rent fodboldfagligt, hvor er det så, at I kan gøre ondt på Galatasaray, og også i den første kamp lykkes med at overmatche dem i hvert fald en del af kampen? Ved at give dem et modspil, som de ikke møder i dagligdagen. Og det er sagt med den største respekt for den tyrkiske liga. Men ved at gøre kampen mere lukket, med at gøre rummene mindre, end de spiller i til daglig. Og sådan, altså, en sætning, som spillerne kommer til at høre igen og igen, og det har de hørt i alle Champions League-kamp, vi har spillet, det er lukket kamp, små rum, fordi så er det, at vores kollektiv kan vise sin styrke mod de absolut bedste hold i Europa. Evet, sorumuz şu yöndeydi. Galatasaray'a karşı ve Galatasaray'ı nasıl zorlayabilirsiniz? Jakob Nistop'un cevabı şu yöndeydi. Evet, bizim taktiksel olarak kolektif olmamız lazım. Küçük alanda oynamamız lazım. Çok fazla büyük alanda yer vermemiz lazım. Ve defansif olarak organizasyonumuz iyi olması lazım. Çünkü eğer fazla yer verirsek çok tehlikeli şeyler olabilir. Okay, tusind tak fordi I kom. Der er træning om en halv time. Det første kvarter er åben for fotografer og så videre. Tak for nu. Teşekkürler.